Så er jeg på vej i de her recovery boots, som er sådan nogle lymfedrænage støvler, der presser luft i de her kamre herned, som giver et rigtig dejligt tryk på benene og virker restituerende på benene og styrker blodcirkulation og mange andre gode ting, som du kan læse mere om inde på bedstefamilieliv.dk. Jeg vil lige vise jer her, hvordan de egentlig fungerer. Man sætter bare fødderne i, så det smager behageligt, hvor langt man vil have tæerne op. Nogle kan ikke så godt lide, det klemmer om tæerne, og andre vil... Jeg synes, det er lige meget. Så lyner man bare her. Sådan der. Og de er sat til her, til den her, så der kan komme luft ned til dem her. Så er der maskinen herovre, så er det simpelthen bare tænd. Og så indstiller man, hvor lang tid man vil have, og hvilket program man gerne vil have. Jeg foretrækker den, der hedder kombination. Så tager den lidt af det hele. Så skruer man op til den ønskede styrke. Jeg foretrækker omkring 110, det synes jeg giver den 110-120 et godt tryk på benene. Vores andre testpersoner kan godt lide, at der er mere tryk på, den kan komme helt op på 200, men 160 er altså også, der er altså stadigvæk rigtig godt tryk på. Så det kan man sådan prøve sig frem til, hvad man synes, der fungerer bedst. Og nu kan I se, nu begynder der at komme luft i hernede. Der er allerede kommet luft ned ved fødderne. Og lige det her program, der tager det nedefra og fylder kamrene en sektion ad gangen. Se. Det spænder helt op her, og det strammer ind om min ankel. Ikke på en ubehagelig måde, men på en super dejlig afslappende måde. Jeg synes, det er fantastisk at ligge med, og giver kroppen en rigtig dejlig ro. Og jeg synes altså, efter en gang træning, hvor man måske har fået taget lige lidt rigeligt squats eller noget andet, så kan man altså godt mærke en forskel, når man lige har haft dem her på bagefter. Så har man ikke den der så ondt dagen efter, når man skal sætte sig eller noget. Rigtig god til dig, der løber meget og har brug for god restitution til din ben.